Altså, men altså næste gang kommer jeg også, men så er jeg væk en gang. Men det er ikke nu næste onsdag, det er så følgende hensyn. Der vil jeg være væk. Men nu ved du det. Ja, okay. Godt, ja, godt, ja. Er det godt? Ja, tak. Og få god bedring. Hej, hej. Vil du lige med ud en lille tur?